Hej sammen, velkommen tilbage. Tools Up Testing. Jeg vil lige lave en unboxing af de her Easy Tunes earbuds, høreværn til ørerne. Og nu skal vi sgu se, hvad der er inde i kassen. Det bliver sgu fedt at se. Men lad os se. Manual, den er vigtig at læse her, når det er høreværn. Boksen til dem. Det er fedt. Hallo, Jeppe. Hallo, hvad laver du? Nej, jeg skulle da bare være unbox. Det skulle da til... Prøv at give det til mig. Altså, nu har jeg stået her med mit GoPro og varmet op, og vi skal lave alt muligt. Og så pakker du bare ud. Jamen... Du har sgu da fået din egen? Ja, jeg har min egen, men jeg synes bare, det er sjovt at pakke din ud først. ham der Jeppe der, han er... Hvad? Skide værd med det. Jamen, Nå, jamen, altså... Jeg har åbnet kassen for dig, så tag dem med. Så må jeg jo tage dem, jamen, som jeg selv skal lave noget jeg for. Jeg tager dem med, jamen, så skrider jeg. Vi ses. Vi ses, Dennis. Tak fordi I gik med.